Jeg arbejder primært med klassisk musik. Det er det, jeg går på klassisk musikkonservatorium. Men det har jo ikke afholdt mig fra at lave en masse alternative ting i forhold til uddannelsen. Jamen, det har for eksempel været at spille med Steffen Brandt og Benny Andersen og sådan nogle ting, som har været enormt spændende og lærerigt, og som har givet mig en utrolig masse ting i forhold til det, jeg laver til dagligt. Ikke? Det her, det er som et instrument, et akkordeon. Det ligner, som I kan se, til forveksling en ganske normal harmonika med knapper og registre, som på et orgel. Det virker som om, du får en meget bedre pulsfornemmelse af den. Ja, jeg har ventet mig til orkester og partiturdelen, så vi skal lige skrive nogle bogstaver ind og sådan noget. Det ville være rigtig fedt, hvis han lige kunne skrive en rigtig note til os. I dag skal vi øve på et stykke af en komponist, der hedder Martin Lohse. Et stykke for akkordeon og klaver. Og det er med min pianist David, som jeg skal spille det stykke med. Vi skal uopføre det på søndag, som er om 5 dage. Jeg har jo nogle mål på den måde, at jeg jo gerne vil etablere mig internationalt og komme ud og rejse og spille koncerter så meget som muligt. Komme ud med den musik, som jeg brænder for. Og det er ikke så let, fordi der er en masse, skal man sige, forhindringer på vejen og udfordringer, som ligesom skal bestås. Jeg vil sige umiddelbart, at man skal ofre alt. Det kan betyde mange ting jo, men det er virkelig en stor satsning, fordi der er ikke plads til mange, skal man sige, instrumentale musikere derude i musiklivet. Jeg håber, min karriere kommer til at se sådan ud, at jeg får lov til at gøre de ting, jeg gør nu, simpelthen fortsætte i samme løbebane, og så endnu mere, ikke? Simpelthen. At spille en masse spændende musik hele tiden, prøve grænser for, hvad man kan, aldrig stå stille.